Måske du også har lagt mærke til vores smukke logebygning her i Borgergade i Horsens. Men hvad sker der inde i bygningen? Og kunne det at være med i en loge måske være noget lige for dig? Så velkommen indenfor og hør nærmere. Velkommen til logens smukke spisesal. Thomas, hvorfor skal man vælge en loge til? Jeg synes, man skal vælge en loge til, hvis man gerne vil have et pustrum fra ens travle hverdag. Jeg er sikker på, at de fleste oplever, at de fiser fra rundt. Her der kommer man ind og lukker døren bag sig, og så er man her med nogen, der vil det samme som en selv, og man hygger sig med dem. Jeg hedder Thomas Trane. Jeg har været med i logen i 4 år. En almindelig logeaften starter typisk med, at vi mødes omkring kl. 6:30 her i dagligstuen, og så kan vi så nyde en øl eller en lille genstand. Når klokken så bliver 7, så bliver vi hentet op i forværelset, inden vi skal ind i logesalen. Og så bliver vi kaldt ind i logesalen, og så går logemødet i gang. Kære brødre, velkommen til aftenens møde. Og det tager typisk en times tid, og derefter går vi ned og venter lige dagligstuen igen, inden vi bliver budt indenfor i det selskabelige. Og så står den så på den treretters menu og hygge og social samvær. I aften i det selskabelige skiller sig lidt ud, fordi vi har en temaaften, hvilket vi har et par gange om året. Og i dag er det jo den 31. oktober, så vi holder Halloween og amerikansk temaaften. Det bedste har været at komme ind et sted, hvor der er nogle mennesker, som vil en. Herinde, der har du et rum, hvor du kan fordybe dig, og hvor du egentlig personligt kan arbejde med den opgave, det egentlig er faktisk at turde det at arbejde med sig selv, hen imod til at blive sig selv. Altså, der er jo måske sådan en generel opfattelse, at loge er noget hemmeligt, eller det er noget lukket. Altså, det er det ikke. Altså, det er ganske få ting, som vi forholder os fortroligt for os selv, fordi det er også lidt spændende, hvad det er, jeg kommer ind i. Men alle kan jo frit søge ind til en loge. Man behøver jo ikke at blive prikket, eller som man godt tror. Vi har det jo bare godt sammen, og man føler, man er på linje med dem alle sammen, om de så er 44, 65 eller 97, som den ældste han er. Vi har ens tøj på, fordi det er ikke hvem du er, der er interessant for os. Det er, hvad indeholder du, og hvad vil du gerne videre med i dit liv. Der er rigtig meget plads, og folk er bare åbne. Mine brødre er åbne, og det bliver man også selv så, hvis man ikke er det i forvejen. Du skal vælge logen til, fordi du kommer med i et fællesskab. Du kommer med i et fællesskab, hvor du har plads til selv at udvikle dig. Du kommer med i et spændende fællesskab, hvor der er ture. Du får berigende foredrag. Du er på virksomhedsbesøg. Du kommer med i et rum, hvor der er tid til selvreflektion eller til eftertanke. Og jeg træner i logen om mandagen, så befinder jeg mig i en anden verden. Jeg lukker hverdagen ude, og jeg er egentlig bare her. Det giver noget ro i hovedet, og så fordi man kommer ind til en flok venner, for det er de alle sammen. Så kom frisk og bliv medlem af Broderloge nummer 93 Erik Menved. Kom ind og få en masse livsbekræftende aktiviteter. Kom med i et stærkt fællesskab og et godt kammeratskab. Send os en sms, ring eller skriv til os. Vi glæder os til at høre fra dig.